Højtryk her, altså holde i skak. Og det betyder, at når hele maskinen skal sættes sådan her ud, der er et par dage her, hvor det kan blive rigtig koldt om natten. Der bliver flot vejr i morgen, men når vi kommer hen til søndag, så vil der nok være lidt flere skyer, og det ser altså også ud som om, at de skyer, der ligger ude vest for os, kan komme lidt længere ind over os i løbet af mandagen. Sandsynligvis mange skyer, men stadigvæk tørvejr. Og så bliver det lunere, temperatur op til 12-13 grader om dagen. Det er ganske pænt. Og hvis vi lige ser på, hvad vi normalt kan forvente os af november, hvad regn angår, så er det altså faktisk helt op imod 80 mm. Hvis vi skal have det sådan fordelt jævnt hen over november måned, så skal vi have 20 mm om ugen. Men med det skema, vi lige har set her, så er der altså ikke en eneste millimeter på programmet. Så når vi kommer frem til de sidste 3 uger af november, så skal vi altså have en del regn, og så skal vi indhente det, vi mangler. Så alt i alt så er det bestemt rigtig flot. Novembervejr er ikke noget, vi som normalt kan forvente. Temperaturen ligger lige i lune ende. Der er ikke ret meget vind, og så kan vi altså lige få et par kolde dage og sådan en rigtig flot lørdag. Det var det værste slumjournalistik nogensinde. Danmark er glad for, at vi har ekstra med. Det er fejl, det er fejl. Vi bringer da lige for vores undskyldsparameter her. Ja, det er jeg synes, vi har haft så meget stort. Det er så for vores institut. Der er ikke noget ordentligt engagement. Så er der også andre kolleger, som bare, der kommer bare en lille prøve ud. Jeg forstår ikke, hvorfor man har lagt kultur så meget for had. Det må jeg ikke. Det er ikke kultur for had, vi er bare nogen, der ikke er opdraget med. Vi samme område. Nej, jeg synes ikke, vi skal. Nej. Det er vældig morsomt. Jeg kommer til. I en verden med flere og flere muligheder søger vi fællesskabet. Det nære, det lokale. Måske er forsikring, at vi findes og sikrer dig, familien, bilen og alt det, du har.